Jeg havde fået en adresse, og så skulle jeg simpelthen møde op 5. februar på en adresse på Østerbro, hvor jeg så skulle møde op, og det var spændende, det var herligt, vi kommer ind, og vi sidder en flok forkølede mennesker i alle aldre og alle afskygninger. Jeg simpelthen sidder rundt om det her bord og kigger lidt akavet på hinanden. Det var vi kommet her, så har der været et oplæg fra Liselotte, om der har været enten har hun kørt et program igennem i løbet af det første halve time eller 45 minutter, og så har vi snakket efter det, sådan en fri snak, eller også har der været et program, hvor vi har kørt alle 2 timer, hvor hun har kørt igennem et slideshow og holdt noget op, eller ligesom, og så har der været nogle perioder, hvor vi har diskuteret nogle ting. Det har virkelig, fordi vi er en gruppe, og har haft en meget sød, kompetent og tålmodig coach. Så har vi simpelthen mødtes en gang om ugen. Vi mødtes 3 tirsdage, hvor vi så efter anden gang, så stoppede vi. Så efterhånden, som vi kom frem med, begyndte at lave sådan nogle ting med, at vi inden næste gang aftalte, at vi skulle prøve at holde en dag, eller prøve at ændre nogle vaner for eksempel, eller sådan, se om man kunne fjerne 1 eller 2 cigaretter, eller se om man kunne ændre den måde, man røg på. Og så kunne man jo simpelthen tale om de forskellige oplevelser, man har haft, og hvordan vi alle sammen havde det. Og der kunne man se, at vores kroppe reagerede jo helt forskelligt på det her rygestop. Vores alle sammen, ikke? Jamen det er, at man får noget at vide om, hvad der sker rent, altså hvad der sker med kroppen, og hvad der sker sådan med afhængigheden. Det er også det, man sidder, at man er i en gruppe. At man bliver så bevidst om, hvorfor man ryger. Man bliver så bevidst om, hvad man vil opnå med at levere, og man bliver så bevidst om, at det, man tror, man får ved at ryge, det får man ikke i virkeligheden. En rigtig god snak om, hvorfor vi røg, hvorfor er det, vi alle sammen elsker at ryge. Fordi vi sad jo her alle sammen, fordi vi elsker cigaretter. Men altså meget af det har været at sidde og dele fælles erfaringer. Man har lidt det der sådan med, at man sidder flere sammen, som vil det samme. Frem for, jeg vil ikke, jeg har prøvet eller tænkt, at jeg vil holde op med at ryge. Bare mig selv, eller altså bare droppe cigaretterne i hverdagen, men der skal jeg have den der hjælp, man får på at rygestop, hvor der er en læge eller en instruktør og nogle andre, der sidder ved det samme, og ja, jeg skal have noget mere sådan, jeg har ikke viljestyrken til at gøre det alene.